Det vi står med her, det er et pilotprojekt sammen med Weibel, der laver verdens bedste dopplerradar. I sådan en radar, der sidder et printkort med en masse komponenter på, som ser sådan her. Udfordringen med Weibel er, at der sidder nogle operatører og placerer de her komponenter i printet og lodder dem i hånden, fordi der simpelthen ikke eksisterer en automatiseret løsning, der er fleksibel nok til at imødekomme Weibels behov, men også rigtig mange andre danske virksomheder. Nu vil jeg prøve at vise jer tre ting, der gør, at vi kan lave en meget fleksibel robotcelle, der kan løse det her behov. Den første ting, det er, at vi anvender standardindpakninger, som der er i elektronikindustrien. Så her har vi en bakke, hvor komponenter ligger i et bestemt mønster, og her har vi rør, hvor vi har lavet et fødesystem, hvor vi kan tilføde stort set alle komponenter, der kommer i rør på en meget fleksibel måde. En anden ting, der er meget vigtig for at have godt fat på komponenterne, det er, at vi har nogle dedikerede fingre til hver komponent. Og for at løse det, så har vi i samarbejde med Teknikon lavet det her fingerskiftesystem, så robotten selv skifter til den finger, der passer perfekt til den komponent, den skal sætte i. Og grunden til, at vi skal have rigtig godt fat i de her komponenter, det er, som den sidste ting jeg fortæller, at vi bruger kraftstyring på robotten til rent faktisk at sætte komponenterne i, så vi er sikre på, at de går i hver gang, uden nødvendigvis at ramme direkte i hullet i første forsøg, så søger robotten efter hullet og rammer i. Det er også meget nødvendigt for at kunne have en meget fleksibel løsning.